Dennis Sten hedder manden bag rattet af den sorte Camaro i venstre bane, og i højre bane Svend Skovsbo i Twin Engine. På Rollagen er Dennis Sten klart favorit. Der har en tid på 9:21 at dele ud af, mens det har taget 10:51 for Svend Skovsbo hidtil. Så er lige også her en klar favorit i venstre bane i den sorte Camaro. Og igen skal vi lige have fjernet en bil nede for enden af banen. Jeg tror, det er sket der. Og vi forhåbentlig en klarmelding. Så fik vi klarmeldingen for enden af banen, og så skal vi have kørt Dennis Sten og Svend Skovsbo frem. Jeg skulle lige holde øje med, hvad der foregik nede den anden ende, men det var vist bare en official, der var lidt rundt for at holde styr på tingene dernede. Her får vi dem ind i stage, så har vi Svend Skovsbo klar, og der kommer Dennis Sten ind i stage. Nej, det gjorde ikke, der kom den. Det betyder det store, fordi Dennis Sten er absolut hurtigt for først i mål, men 20-start i højre bane. 10:60 laver han her. Svend Skovsbo en god tid for ham, men ikke hans hurtigste. 9:24 i venstre bane. Ja, så gjorde han det igen. Han har lavet 9:21 tidligere, men han er i hvert fald spændt op til sejr. Super godt købt af Dennis Sten. Og så i højre bane en spændende deltager. Det er Lars Pedersen i Corollaen, og når jeg siger spændende, så er det fordi, at vi ikke har set ham så mange gange på banen. Han kom først på banen i dag, og så i løbet af ret kort tid, en rigtig fin tid. Men han skal op og køre imod Martin Sundahl i Audi'en her, og Martin har altså lavet rigtig flotte tider. 9:52 er hans bedste. Så er et godt stykke op til Lars Pedersen, som kun har lavet 11:27. Spørgsmålet er, om det er nok i forhold til Audi'en. Ej, det tror jeg ikke, det er. Og den slinger også en lille smule dernede af Corollaen. Det ser dog meget jævnbyrdigt ud. Men der er rød lygte i højre bane, så der var 20-start fra Lars Pedersens side. Ærgerligt, men ikke mere ærgerligt, end han ikke kørte